Hvis du ser det her, så kan du garanteret godt lide motorsport. Og hvis du godt kan lide motorsport, så skal du se med. For nu skal vi finde ud af, hvem af de her to kører, der er den hurtigste. Det er Frederik Nymark, det er Ulrik Lindemann. Og for at det ikke skal være for nemt, så har vi sat dem i to forskellige biler på Padborg Park. Og vi har også lavet banen lidt om. Det skal ikke rigtig være let. Frederik, du har lige testet din DST-bil her, og nu skal du være med i en mærkelig duel. Hvorfor har du sagt ja til sådan en skør duel? Jamen, jeg tænker, jeg skal vise sådan en rally-tost der, hvordan man giver en gas på en asfaltbane. Det får vi se senere. Hvad skal du ellers lave i 2016? Jamen, jeg skal jo køre fuld sæson i DST-mesterskabet. Måske lidt til udlandet også, men min hovedmål det er DST. Og hvad regner du med at kunne nå af resultaterne? Jeg skal selvfølgelig vinde jo. Hvad regner du så med i forhold til rallycrossbilen? Jamen, altså jeg burde jo være hurtigere på en asfaltbane. Den er lavet til at køre på grus, men nu har vi jo lige en lille udfordring på banen, så må vi se. Duellenten, Ulrik Lindemann. Hvad skal du lave resten af 2016? Jamen 2016 er lidt spændende for mig, for jeg skal køre fuld Europamesterskab i Super 16, som jeg også har gjort tidligere. Men derudover skal jeg køre lidt RX Supercar i Europamesterskabet. Godt nok som gæstekører til nogle enkelte afdelinger. Og derudover så har jeg valgt at stille op som gæstekører i DST, så det bliver lidt spændende at prøve kræfter med asfalt for den. Og du får jo ikke ret meget DST-kørsel. Hvad tror du kan gøre, når du kommer som gæst? Jeg har ikke de store forventninger, men det kunne da være fedt, om jeg kunne give nogle af de der asfalt-tosser, der er baghjul. Men det er klart, det er noget helt andet, end hvad jeg kommer fra, så indtil videre der er vi lidt på bar bund. Altså nu er der en glatførbane, som er gjort klar her, og hvordan tror du det ser ud? Rallycross eller DST-bil? Jamen jeg er da kommet for at vinde. Med de ord, så lad os se, hvem af de to kører, der egentlig er den hurtigste mand på den her ganske specielle bane, på den her ganske specielle dag. Frederik Nymark, Ulrik Lindemann, lad dækkene tale. Wow, det var tæt, var. Hvem tror du vinder? Du skal bare gætte, hvem der vinder. Skriv det i kommentarfeltet hernede. Frederik Nymark eller Ulrik Lindemann. Og så er du med i konkurrencen om et Formel 1-event på Padborg Park til en værdi af 15.000 kroner. Ja, du kommer ud og køre i en Formel 1-racer, ligesom den her, til en værdi af 15.000 kroner. Bare skriv i kommentarfeltet. Konkurrencen er uafhængig af Facebook.